I opgave 152, der har vi nemlig en gruppe børn, der laver et lykkehjul, og de mulige udfald, det er A, B, C og D. Og så har vi så en tabel, der viser sandsynlighedsfeltet for den stokastiske variabel x, der angiver gevinststørrelsen målt i kroner for de fire mulige udfald. Det vil sige, at A giver en gevinst på minus 5, så taber med 5 kroner. Og sandsynligheden for x bliver minus 5, den er 60%. Sandsynligheden for, at gevinsten bliver 4, det er 20%. Gevinsten for at få, altså sandsynligheden for at få gevinsten 5, det kender vi ikke endnu. Og gevinsten for, og sandsynligheden for at få gevinsten 20, det er 10%. Spørgsmålet er, at vi skal bestemme den manglende sandsynlighed P. Vi skal bestemme den gevinststørrelse, som spilleren i gennemsnit tjener per spil. Og bagefter skal vi så prøve at ændre på den her gevinststørrelse her ved D. Sådan så, den gennemsnitlige indtjening per spil er 1 kr. Så, starter med at sige, P finder jeg ved at sige, at de her fire tal skal jo tilsammen give 100%. Så jeg siger, 100 minus sandsynligheden for A, minus sandsynligheden for B, minus sandsynligheden for D. Ja, det skulle lidt for fjollet. Der skulle egentlig have stået 1 her, og nu er trænet sammen for decimalt, så er en pyp af det. Så siger vi så, 100% minus 60% minus 20% minus 10% giver 10%. Så det er svaret på det A'eren. Så skal vi så finde den forventede værdi af x, den forventede gevinst. Og det er jo så værdi gange sandsynlighed plus værdi gange sandsynlighed plus værdi gange sandsynlighed plus værdi gange sandsynlighed. Jeg har her skrevet 6 tiendedele i stedet for 0,6 og 2 tiendedele i stedet for 0,2 og så videre. Så regner vi ud. Vi kan jo starte med at gange minus 5 ind i brøkken her. Det gange der op i tælleren, så vi får minus 30. Og her får vi så 8, her får vi 5, og her får vi 20. Så har vi så fire brøker, der skal lægges sammen med samme nævner. Det gør vi ved at lægge tællerne sammen. Og så skal vi så bare lægge de her tæller sammen. Nu gør det, at jeg lige lægger de her tre tal sammen først. Minus 30 plus 8 plus 5, så det giver minus 23. Bare fordi at det her står et øjeblik, fordi om lidt skal jeg ændre på det tal, der står her. 20, for det er jo den gevinst, der er ved mulighed D. Og den skal jeg så ændre på om lidt for at se, om jeg kan få en anden forventet gevinst end før. Så nu lader jeg det stå et kort sekund. Og så regner jeg ud. Minus 23 plus 20, det er minus 3. Minus 3 divideret med 10, det er minus 0,3. Det vil sige, at det forventes, at man i gennemsnit taber 30 øre per spil. Og mindre om, at det her, der står her 20, det er gevinsten med mulighed D. Godt. Næste. Bestem gevinsten. Nødvendige gevinst ved mulighed D, sådan at den forventede værdi af x, den er lige med 1. Så, nu skriver jeg op her. Udtryk fra før, nu skriver jeg bare lille d, som værende den gevinst, der hører til, hvis lykkehjulet lander på d. Så i stedet for 20, står der bare d. Det udtryk her, det sættes lige med 1, for det skal være den forventede gevinst, vi skal have. Og så isolerer vi d i ligningen. Så jeg ganger 10 over, jeg ganger 10 på begge sider af ledestegnet, og så lægger jeg 23 til. Så står der så, at gevinsten for mulighed D skal være 33 kroner. I hvert fald, hvis vi gennemsnit skal have sådan, at vi vinder 1 krone per spil.